skal lige starte med at præsentere dagens sponsor. Vi har stadig Trendhem på episoderne, og der kan I få 15% med vores kode, der køres 15. Så det er en stor accessory shop med ringe og ure og armbånd og helt lortet. Så gå ind og stak op på det, så støtter I podcasten her med en lille mønt, og ja, det bliver vi glad for. Det sætter vi pris på. Tjek det ud. Velkommen til en ny episode af Der Køres. Vi er endnu en gang samlet her i dag for at lytte til lidt træningstips og tricks. Jo. Ja, det er jo rigtigt nok. Det må man sige. Vi er i lokationen København S, Islands Brygge, MNP Training Club. Og din værter er i dag Niklas Vestergaard, Morten Daniel Risgaard, Peter Jack Benson. Mit navn det er Morten NP. Og bag linserne har vi Anders Dahl Berlsen. Og bag ham den gode gamle, igen ham, Mikkel Jensen. Mikkel for helvede. For helvede, Mikkel. Hvor er det dog en kæmpe fejl, du gav mig hele dit navn. I dag, der skal vi snakke om tips og tricks omkring rækkefølge af træning. Øvelser. Hold kæft, hvor bliver det spændende. Fordi, er det overhovedet vigtigt, hvilken rækkefølge man kører sine øvelser i, eller når du modtager et træningsprogram fra din personlige træner, har han så egentlig bare skrevet alle øvelserne op på en seddel, lagt dem i en margretteskål, og så swirlet dem rundt og taget en op ad gangen helt tilfældigt? Eller er der en større plan med det? Det er det, du får svaret på i denne episode. Velkommen til. Hold da kæft. Jeg har lov at sige en fantastisk introduktion. Ja, det er simpelthen så flot. Det vil jeg gerne sige. Det er vel forberedt. Yderst. Han går direkte ud af TikTok-universet, så sidder han bare klar, ikke? Altså. Sad du på TikTok før egentlig? Jeg sad og svarede på kommentar. Nå, det er derfor. Jeg tænkte nok. Ja, han arbejder hele tiden. Ja. Stress me out, man. Det er ikke din VA, der sidder og tager kommentarerne. Nej. No. VA. Virtual Assistant. Stærkt. Ja. Det er ikke min VA, nej. Nej, PA. Men lad mig høre. Sidder I med margretteskålen fremme, når I laver programmer? Til klienter og til jer selv? Eller er der en større mening med rækkefølgen af de øvelser? Ja. Og grunden til, at det er hovedet et emne at tage op, det er jo fordi, at der er både den trænede person, som vil have mest muligt ud af sin træning, og selvfølgelig gerne vil ligge i den rette rækkefølge, som er mest optimal for dem. I den anden ende er der selvfølgelig også dem, som er nye til træning, hvor at deres program siger, at de skal lave en seated K-bro, men der er sgu en eller anden stor fyr, der sidder over i den, og de tør sgu ikke lige gå over og prikke ham på skulderen og sige, den står på mit program, den her. Mm. Kan du pisse af? Mm. Kan de så bare lave den anden øvelse, som er ledig? Altså, hvor stor betydning, og for hvem har det betydning for, hvis det er? Altså, der er også den der regel der, at man altid skal lave sine compound movements, altså sine flerledsøvelser. Først squat, romansk dødløft, bænkpres osv. Men der er nogle øvelser, hvor det giver mening. Nogle muskelgrupper, der kan jeg sige, hvor det giver mening at placere dem først, hvis man har fokus på de muskelgrupper. Og vi var inde på det i forrige episode, kan jeg sige, hvor vi havde vores arm special. Men hvis man for eksempel har fokus på sin biceps, sin triceps, læg eller sideskulder for eksempel, så kunne det faktisk godt give rigtig meget mening at placere dem først i programmet, fordi det er der, vi er mest friske. Det er der, vi kan rekruttere flere af de her høje tærskelmotoriske enheder, så vi kan stimulere til maksimal vækst. Fremfor hvis de nu lå sidst i programmet, hvor vi er mere fatigt, og ikke vil kunne potentielt stimulere til, eller performe lige så godt, som hvis det lå først i programmet. Det skal så også lige ses i lyset af et split, hvor det giver mening. Så at placere sin biceps først i en pull session, giver ikke nogen mening, fordi performance på de efterfølgende trækøvelser til ryggen, bliver så lav, fordi bicepsen bliver den begrænsende faktor. Ikke? Så det kræver også et splittet tillad, at man ligesom placerer de her øvelser først, eller de her muskelgrupper først. Mm. Men ja, så sandsynligvis kan det ikke give mening. Der kan vel også være sådan noget, som vi, jeg tror også det er et eksempel, vi har brugt før, men der kan jo også være noget, eller hvis man kører en full body, kører man så en bend over row efter en romansk. Der er også noget, der er dødløft. Ja. Altså der kan være nogle øvelser, der interferer lidt med hinanden. Ja. Vi har faktisk forskellige kasser, vi næsten skal have ridset op, ikke? Fordi den, du var inde på, det var en prioriteringskasse.
så har vi jo en, altså en praktisk kasse i forhold til... Ja, og så er der en performance, og så er der også en kasse i, til de samme muskelgrupper. Ja. Altså, hvorfor laver man en flerledsøvelse til bryst før en fly, for eksempel? Det er sådan... Og ja, har vi andre ting? Altså, der er forskellige måder at prioritere på i sit program. Det er bare, så vi i hvert fald husker, når vi snakker, at vi så retter det til en af de bestemte kasser, eller hvad vi skal sige, ikke? Jo. Er der andet? Når jeg lige sagde det, var der nogle ting, jeg glemte? Dan, han sidder og tæller over fingrene. Han er sådan, ikke, der mangler en her. Mangler der noget? Er I kommet i tanke om en anden en, hvor det vil give mening at tænke over rækkefølgen? På den samme muskelgruppe? Nævnte du skill? Skill-niveau? Ja, hvis det er inden for powerlifting eller noget andet måske, så er skill ret højt. Rækkeløftning. Der er det rigtig dumt at slutte med sit skill-work, hvor du er allermest træt, ikke? Altså, det du præcerer først, er det, du der ligesom har... Også det, der er største tekniske krav til, ikke? Jo. Det er du frisk i hovedet, ikke? Ja. Ja. Men hvis vi skal vi runde den af først, den med i forhold til ens prioriteter. Altså, nu var du inde på det, Peter, men som du siger, man vil jo heller ikke placere sit bicepsarbejde før sit rygarbejde. Nej. Så hvis man skulle bruge det der i praksis, hvis det var ens hvis det var de mindre muskelgrupper, som man ville have først, så som du sagde, så skulle man placere dem altså på nogle dage, hvor det ikke gik ud over. Ja. Det kunne være på en push dag, det kunne være på en ben dag, for eksempel man kører sin biceps først. Eller hvis det så er triceps, så på sin pull-dag, og så eller også på sin ben-dag. Ja. Eller have en helt separat dag, som vi lige var inde på i nogle arm special. Ja. Ja. Jeg tænker også, det er en gren nede, kan man vist godt sige, men for eksempel bare på sådan noget som en... Det her med at prioritere øvelserne, handler jo nok om dem, der går op i, at jamen, jeg har lidt mindre arme, eller jeg har lige lidt mindre af det ene eller det andet. Det kan lige så godt være det der med at vægte skuldertræningen, altså skulderpressen over brystpressen, fordi du gerne vil have større skulder. Yes. Altså sådan, kig på din individuelle fysik og personlige mål, og prioritere din træning derefter. Og som vi også snakkede lidt om i arm specialen, det der med, hvis du gør plads til en, det at lægge mere fokus på en muskelgruppe, så kan det godt være, at du skal gå lidt ned på noget andet arbejde. For eksempel, hvis din kasse er kæmpe, jamen måske skal du slet ikke lave så meget bryst, arbejde og nedprioritere det, i stedet for at grunden til, at jeg synes, det er relevant at snakke om, er, at man hurtigt bare kan begrænse sig selv, fordi man begrænser sine tanker omkring, hvordan man strikker et træningsprogram sammen, fordi man bare følger det, der sådan er det gængse, som også passer bedst til flest, kan vi vist roligt også sige. Men sådan, der vil jo altid være for nogen, at den her brysttræning, den kan sgu lige så godt nedprioriteres, for uanset hvad fanden, og hvor meget volumen der bliver lavet, så vokser de patter fandme, uanset hvad, nærmest. Det. Men du har ret, der er nok flest, der er ude efter sådan hele den praktiske del af det. Altså, hvad er det for en overvejelse, vi måske gør os, når vi bygger programmer, ikke i forhold til at prioritere, men mere bare, hvorfor giver det mening at starte med sin dødløft på en fullbody dag, for eksempel? Altså, du ved, eller hvorfor giver det mening at starte med sine flerledsøvelser i stedet for sin isolation? Det er nok mere der, hvor folk tænker sådan, okay, men hvorfor er det egentlig, vi gør det? For der er de der gamle myter med, sådan, man startede altid med compound. Ja. Laver aldrig en cable fly som start. Jeg tror, der er lidt inden for alle. Ja, altså sådan, så har man været inde på pre-exor, så var det godt. Så starter man med flyen, og så gik man til bænken, og så fandt man lidt ud af, at det var også lidt noget juks eller et eller andet. Yeah. Så det er måske mere ud for sådan en programbygning også, hvordan man vil sætte det op. Jeg synes også bare, og der var du jo lidt, da vi tog opkaldet omkring, hvilke emner vi skulle snakke om, Daniel. Den her med at det med at prioritere sin træning, nej, hvis man gerne vil forbedre noget, så hjælper det ikke kun bare at prioritere træningen, men det er vel også et step derhen imod. Nu bragte du Chris op i arm specialen, at der er jo også blevet prioriteret en arm dag. Der har man så ikke sat noget først i træningen, men der har man ligesom bare dedikeret, okay, nu det vi dedikerer os til den her plan og den her armdag. Ja, en femte session. Ja. Så prioriteringer handler jo, det med at prioritere sin træning, handler jo om, hvilke individuelle svagheder eller ønsker man har. Ja. Det behøver ikke være en svaghed, det kan godt være, at man har en styrke, man bare gerne vil have endnu. Jeg tænker, man ret hurtigt kan sige, hvis man har et program, der både involverer øvelser, som er et meget stabilt miljø, og noget, som kræver meget stabilitet, der vil det give mening at sige, at de her øvelser, som, hvor du både skal tænke meget, der foregår mange bevægelser på én gang, du skal stabilisere, osv. Der giver det altid mening at
placere dem tidligere i sessionen. Og du skal vide, at dem du får kørt tidligst, er typisk dem, du får mest bang for buck. Og det gælder sådan helt generelt set. Når du er frisk, så det, du laver, bliver bedst. Desto mere træt du bliver, desto mere ufokuseret bliver du, desto dårligere performer du typisk. Så alt efter, hvad din målsætning er, så det, du gerne vil være god til, det, du gerne vil rykke dig i, og det kan være hypertrofiske eller styrkemæssige årsager, placer det i starten. Har ikke følge wise, ikke? Det kan man godt sige. Og det gælder jo både for det skill eller... Yeah. Ja, alting, ikke? Så hvis dit mål er, at du gerne vil have større arme, så ser det i starten måske. Eller have en dag for sig, så er det så også i starten den dag, ikke? Det kunne man godt sige. Så prioritet, det er bare sådan, hvad prioriterer du højst, så det vi starter med. Og så er det jo ikke fordi, at man ikke prioriterer sine flies, det er bare ikke lige så vigtigt i den givende situation. Man bliver nødt til at tage et valg, vi skal starte med et eller andet, hvad er vigtigst? Man skal jo lave det hele er vigtigt. Det er bare, okay, nu har vi har jo samlet alle de øvelser, der er vigtige at lave for den her session. Og der er jo flies for eksempel også en del af det. Men hvordan skal de så prioriteres, når vi har samlet de vigtige øvelser? Hvad er så det vigtigste? Altså, det er bare for os at netop se, at alt i træning er jo vigtigt. Også selvom det ligger til sidst. Ja, det er bare, der er nogle ting, som er dårligere at have til sidst end andre. Altså, og det handler bare om sådan en praktisk erfaring. Jo. Det er bare en praktisk erfaring, vi har. Hvis vi ved, at jeg kan altid lave whatever, calf raises til sidst. Eller det kan også være, at man... Altså, og der er altid argumenter imod os, ikke? Så er det der med, at jeg får det ikke gjort, hvis det ligger til sidst. Så ligger det i starten. Men ja. Hvad hvis man sagde, hvorfor er det, vi aldrig placerer en squat sidst på vores bendag, for eksempel? Hvad er det, ulemperne er ved at gøre det? Selvom at squat ikke nødvendigvis er et... Nej, hvordan? Nu skal jeg lige se. Nej, egentlig bare i sig selv. Isoleret set. Hvorfor vil man ikke placere den... Du kører din hack squat, og du kører din leg extension. Hvad er så konsekvensen ved at køre en squat til sidst, som egentlig er en fin forlovsøvelse, men hvad er det problemet af ved det, ved at lægge den sidst i træningen? Føler du træt? Du er svært ved at koncentrere dig i samme grad. Jeg føler måske, at der er også noget i øvelser, som kræver, at du skal holde balance og sådan noget. Mm. Er et problem, når dine ben er rigt. Altså, det er også sådan noget. Det er også det, hvis du slutter af din session af med en Bulgarian split squat. Det kan man også godt mærke. Altså, hvis du har lavet alt muligt andet inden. Gud forbyde, men så kan du også godt mærke, at fuck man, du bruger meget energi på at stå og vælte rundt. Ja, det var lidt det, jeg fiskede efter nemlig. Ja, ja. Jeg mærker en, der trænede ben nede i centret, og jeg lød mærke til det, fordi vedkommende skulle bruge leg extension efter mig. Nå okay, fint nok, vi kører der frem og tilbage, og der bliver sgu most igennem, kan jeg se, ikke? Og så går vedkommende over bagefter og skal lave romansk dødløft, og jeg kan se, hun er så fatigget i hendes lår, som jo skal stå, hun står på, og altså, at hun sådan står nærmest og diger. Så der kan man sige, der bliver hun jo begrænset i, at hendes forlår er trætte, så hun kan ikke stå og holde fokus på at hip hinge og skyde hoften lige tilbage og lige her ting her. Ikke? Så der går performance jo ind og bliver inhiberende, eller den bliver begrænset, som jo så gør, at hun ikke kan aktivere ligesom høj grad af motoriske enheder. Ja, for hun gjorde det den anden vej rundt, startede med romansk. Ja, præcis. Det havde du nok ikke mærket i din leg extension. Præcis. Så det er sådan, der er i hvert fald noget i forhold til det praktiske. Der er måske også noget i forhold til skadesrisikoen. Ja. Fordi som du siger, Daniel, hvis der både er noget balance, stabilitet, mange led, større krav til opspænd, som i et squat og dødløft. Ja. Hvis du er mega træt sidst i træningen, hvis du misser nogle af de her ting, og du kører med høj belastning, og du begynder at komme ud i nogle positioner, som du ikke er vant til, med den samme load, som du måske har kørt, da du startede med den, så kunne der måske opstå større chance for at få en skade også, ikke? Eller du bare fucker et eller andet op. Altså, altså, I don't know. Og det kan være vedkommende, ligesom har fået at vide, okay, quads er min prioriterede muskel, så jeg skal placere den først. Men der skal man bare lige tænke den skridtet videre, ikke? Jo. Måske der hele splittet, der skal kigges på. Et eller andet, ikke? Det er lidt ligesom, hvis man kan lave core. Hvis jeg prøver at træne hård mavetræning. Jeg kan sige, du gør det faktisk lige nu. Jeg kører hårdt på lige nu. Hvis man nu kører sådan et eller andet GHD setup, sådan noget, hvor man bliver helt wrecked i maven, ikke? Og så skal squat bagefter. Dødløft bagefter. Oh my god, altså halverer måske vægten, du kan bruge og sådan noget. Du kan slet ikke spænde op. Det vil aldrig gøre det. Så det er jo sådan, der gør du et led alt for svagt i din squat. I din kæde af muskler, som du skal bruge i din squat eller dødløft, der svækker du simpelthen et led alt for meget. Så det kommer til at være den limiting factor i det løft, ikke? Og det er jo nok det, der sker i rigtig mange situationer. Og så er der nogen, der gør det med vilje. Så er der nogen, der sådan tænker, nej, men nu vil jeg... udtrætte min quads først, inden jeg går i min hack squat, sådan en pre-exhaust teknik. For så bliver det the limiting factor, så kan det være en taktik til, at det er quarten, der dør først i hacken, eller whatever. Men der vil man jo så vælge en hack netop, i stedet for en fri squat, ikke? Typisk. Typisk. Jo, præcis. Hvis man er smart i hvert fald. Men ja, så det tror jeg godt, vi kan blive enige om, at rækkefølge wise, ikke?
Det handler om... Jeg må også, nu snakker jeg lige om, at lad os sige, quads er main fokus. Den daler langsomt. Og du har, dine to øvelser. Du har en hack squat og en squat. Vil I så ikke stadig, selvom hack squatten i gåsøjen er en bedre forlovsøvelse, vil I så ikke stadig starte med squatten? Jo. Hvis det var jeres to øvelser. Så selvom man har fokus på en muskelgruppe og kunne vælge en øvelse, hvis du har et løft, der er en mere teknisk krævende, vil jeg da sige, med mindre man er virkelig god teknisk til at styre løftet, at så vil jeg stadig starte med den. Mm. Bare for at play it safe. Ja. Det er vel lidt ligesom inden for, for SPD, hvis du træner de tre store, så vil du som oftest placere dødløften til sidst, ikke? Mm. Men jeg ser, altså, der er så også undtagelser, hvor der er nogen, der ikke oplever. Vi har en i vores træningscenter, Rasmus. Fucking stærk. Jeg mener faktisk, han kører dødløft først, så kører han så bænk. Så han lige får en lille pause, godt nok. Men ja, så kører han så squat til sidst, ikke? Og det, han oplever nok ikke noget... det, så der, men det er jo måske også med styrkefokus, ikke? Jo. Så man er ikke lige så wrecked i musklen, sådan nej, lokalt på nej, samme måde. Eller det kan du måske også snakke mere om, Daniel. Men ja. Altså, når du laver, lad os sige, du laver 3 sæt af 5, du bliver bumpet, men det er jo ikke sådan, at din knæ smutter. Nej. Eller sådan, ligesom man kender det fra legestingsen. Er det ikke lige så meget nok også en prioriteringssag af, at den dag, hans... Det er en specifik dag. Det er en, men jeg tænker også, at hans lændemuskler må, det må også være træt, når han står og kører backsquat 100%. Med fucking mange kilo. Men der må du da også kunne sige, Daniel, hvis man har meget SPD inden, så har du måske en competition day, hvor du giver den gas, som minder om dagen, men så de andre dage har du forskellige RPE og RIA på de forskellige løft. Ja. Så hvis du har en squat start, måske en højere... Lige 4-5 stykker, ikke? Ja, eller en højere udmattelse i hvert fald, hvor du så, når du kommer til din dødløft, så er det mere en variant, eller en lidt lettere, og så omvendt den anden dag, og så har du din competition day. Det er meget sjældent, jeg vil starte med dødløften. Meget sjældent, fordi der er ikke rigtig noget at vinde. Hvis du skal have en let dødløft dag, men så kan jeg lige bare lave den dødløft til sidst, efter jeg har squattet og bænket. Mm. Ja. Så det der med at starte med dødløften på en let dag, jeg kan ikke rigtig se noget win i det, fordi det gør ikke noget at gå fra squat til dødløft. Det er okay. Synes jeg nogle gange, altså fordi det gør ikke, men hvis lænden først dør, især i squat, squat er som udgangspunkt den letteste ved lænden af de tre, og det er fordi bænkpressen har de stort opspænd, så der er rigtig, rigtig meget ekstension, ikke? Hyperekstension, og hvis du først syrer din dødløft i lænden, og så skal hen og lægge sådan her i bænken bagefter, så nogle gange, så kan du ikke engang komme i opspænd. Du kan simpelthen ikke, det går simpelthen ondt, og så er du lige blevet, altså helt flexion på grund af dødløften, ekstensionen via bænken, og så skal du hen og squat, det bliver en rigtig lort. Ja, så træner faktisk lænden i alle dens tre forkortet forlænget og midt range. Jeg synes ikke, det er træls, altså. Så det er sådan, jeg plejer altid at køre, men jeg undulerer så RPI'erne. Så den ene dag, hvor de har personen har måske en tungere dødløft, så er det måske en lavere RPI squat varianten den dag, og modsat, ikke? Altså, så det er sådan, lige præcis. Og selv den dag, hvor der er tung dødløft, starter de ofte. Nu skal med deres lette squat for eksempel, eller teknik squat, så laver de stadig først, selvom det er en dødløft. Det kan jeg sagtens finde på, men det er en meget let. Og grunden til det er fordi på game day er det alligevel sådan. Du skal altid squat anyways, altid før din dødløft. Mm. Så du lige skal godt vente dig til, du er aldrig et frisk stadie, når du laver dødløft til konkurrencer. Mm. Det kommer aldrig til at ske. Så nogle gange, hvis folk de starter med en dødløft, så kan de godt få sådan en falsk tiltro til, hvad de egentlig kan i dødløften. Fordi så er de sådan, jeg har løftet 180 i træningen, så kan jeg også på konkurrencedagen. Men det er sådan, det kan du ikke, for der har du både squattet, og du har hypet dig selv op 3 gange, og du har bænket, og du har hypet dig selv op 3 gange der, og så nu skal du dødløfte, så det, sådan, det kan faktisk godt nogle gange gøre, at folk får sådan en urealistisk tro om, hvad de kan løfte. For Sofie, hun gjorde en gang til SDU, der var hun til dødløft only stævne. Når det er sådan et, når det type stævne, så er der en, der står for squatten, en, der står for bænken, en, der står for dødløften. Så er det sådan et fælles stævne, så er man sådan et teams. Og der skulle hun kun dødløfte, og løfte hun 180, fordi hun kun skulle dødløfte. Mm. Men til stævne har hun endnu ikke i trækamp formået for 180 endnu. Right. Så hun har lige siden ikke følt, hun har været god i dødløft, men faktisk er det, fordi hun skulle squat inden, og hun laver faktisk en ret forberedt squat også. Det ser man også tit på dem, der sætter PR's, altså på SoMe og sådan noget. Mm. Deres trænings-PR's er ofte en del højere end competition. Mm-hmm. Altså det er sjældent, Jamal har heller ikke lavet den samme PR i stævne. Han skulle squat bænke inden. Ja, så du ved... Det giver super god mening. Det er måske et take home til folk derude også. Men det er selvfølgelig inden for det var så meget inden for powerlifting, ikke? Så hvis vi er tilbage til sådan mere hypotrofi specifik opsætning. Mm. Morten, du var lidt inde på det her med som jeg synes er ret relevant, det her med også med lændeudtrætning i forskellige øvelsesvalg til overkroppen. Eller hvis du har full body day, ikke? Altså det der med at sætte en barbell row foran en romansk dødløft, det er jo bare sådan
Eller omvendt, måske endda overhovedet ikke have dem på samme dag i virkeligheden. Altså, bare det med, hvis du laver Romanian i dag, og så skal du lave bend over barbell row i morgen. Ja, det kan være noget lort. Og så skal du squat i overmorgen. Altså det er sådan, det, så det er bare sådan, akkumulere bare lændefatigue. Man bliver faktisk nødt til, det ved jeg ikke om, hvordan I gør, når jeg, det ved jeg godt, hvordan du gør faktisk. Mm. Men når vi laver splits, så går jeg ud fra, at jeg starter med at køre mine A-øvelser på alle dagene. Og så sådan lidt B-øvelser på alle dagene, og C-øvelser på alle dagene. Altså gælder det om sådan, man skal også bare lige holde øje med, hvordan har lænden det? På kryds og tværs af de her dage, for det er sådan... Gud, den er træt her, vi skal have. Ja, så det er sådan squats her, bend over, barbell rows her, Romanian deadlift her. Og du ved, så bliver det lige pludselig sådan, så til sidst så er det sådan, så ryger performance rigtig meget, ikke? Så det. Men, ja, det, han kigger okay. Også på mig, så han kom lige, okay, så gør noget. Men det er sjovt, fordi det er sjovt, når vi snakker rækkefølge, fordi vi kan faktisk ikke kun kigge på dagen. Vi kan heller ikke kun kigge på muskelgruppen eller performance. Nej, i hvert fald ikke, når vi snakker på den her måde. Nej, her bliver vi nødt til at kigge på hele ugen og rækkefølgen på den måde også, ikke? Ja, men jeg tænker også over det med lænden. Altså i forhold til, hvis jeg har en romansk dødløft om mandagen, skal jeg ikke lave noget, der er for krævende til overkroppen dagen efter. Så det vil måske være mere maskine til overkroppen også. Kunne det være? Jeg tror heller ikke, jeg laver noget til overkroppen sådan rigtigt. Altså generelt? Der er... som er fatigende for linden. Vi er jo blevet så BB-agtige nu, at linden den er blevet så porret, at nu kan vi slet ikke, hvis vi laver en dumbbell row nu, så knækker vi. Så knækker vi sammen. Jeg får ondt i ryggen af at lave mave. Ja. Nej, men jeg synes, det ligger meget på benedagene. Lændestressen. Lændefatigen, ja. Altså romanske dødløft, eller nogle hip extensions, eller altså... Ja. Eller... ja, nogle squats eller lunges eller split squats eller ja. Altså det ligger meget isoleret på benedagene. Ja. Men det, jeg træner også huller til buller, så jeg skal kunne køre 6 dage i streg. Ja. Så er der så 14 dages pause, ikke? Men altså kan vide hvor meget mindre hypertroferet man bliver i lænden af det, hvis du nu kører sådan noget powerlifting træning. Altså sådan, fordi det er alt sammen statisk. Men der må være noget, hvor man sådan i sådan nogle faser fik, ja, yeah, I get it, virkelig. Jeg har da også sådan seal row frem for en bend over barbell row. Ikke kun på grund af, hvor effektivt det er, men også bare sådan, det er bare unødvendig fatig af min lænd. Men jeg ved, hvor meget thickere man bliver i lænden over tid ved, hvis man ikke altså, skipper det. Altså, vi må mangle noget lændehypertrofi en gang imellem. Altså, der er jo nogle anekdoter derude fra forskellige bodybuilder og sådan noget, ikke? Altså, der er jo også en grund til, at dødløften bliver kaldt en rygøvelse, og stadig gør den dag i dag. Det er jo, fordi man får nogle gode mørbrædder, siger folk. Ja. Om det er derfor isoleret, det ved man jo ikke. Jeg ved også, Morten, vi også på nogle andre episoder har vi også snakket om det her med, hvis man er så fokuseret på hacksquatten med narrow stance, der er altså noget med adduktorerne. Altså de bliver sgu bare lidt atrofieret. Altså hvor man bliver nødt til at komme i noget benpres og få de ben der er lidt ud, få noget stræk på dem eller et eller andet, ikke? Spørgsmålet er om det er det samme her, ikke? Ja. Hvis du aldrig hænger i den lænd, hvis det kun er romanisk, eller hvis du slet ikke laver romanisk, mister man lidt mørbred. Hvis man kigger på en Ronnie Coleman, som jo hver i dag ikke træner optimalt, man må bare sige, at han har bare en af de bedste rygge nogensinde, ikke? Altså han kørte dødløft, han kørte bend over rows. Jeg tror endda han fortæller, at han nogle gange kørte bend over rows efter han har kørt dødløft. Altså det er fuldstændig most, ikke? Altså og det er ikke små kilo, han står og løfter. Det er jo... Han er så også lavet i titanium i dag, men altså... Det er jo så det, ikke? Ja. Og ikke på den fede måde. Nej, men sådan som Jay Cutler, han kørte så rack pulls, men han kørte også bend over rows og t-bar rows og sådan noget. Der var mange af dem, og de havde alle sammen de der tykke erektorer, ikke? Altså virkelig. Du var lidt inspireret af en dude, der dødløftede helt specifikt, eller lavede bend over row eller et eller andet, helt specifikt ved at krumme på vej ned. Lidt Mike Ishotel-agtig, og så faktisk ekstendere på vej op. Men var det i dødløften? Dødløft. Han er stor bodybuilder, men når han dødløfter på den måde, han dødløfter, så kan han ikke dødløfte mere end sådan noget. Det lyder meget, men det er ikke meget for ham. 180. Altså sådan, han kan nemt tage nogle 6 plader, hvis det er. Ja. Kæmpe store, ikke? Men ja, Justin hedder han. Shire. Han laver dødløften netop for lindryggen. Altså så han på sin dag har en... Han er meget en one måde, han træner på. Men så har han alligevel nogle aspekter, hvor han er sådan, okay, når han laver sin konventionelle dødløft-agtigt, så laver han den for ryggen. Så han initierer med lænderyg, ekstenderer hele vejen op. Det er sådan lidt en hybrid Jefferson-agtig noget. Ja, men også alligevel ikke, for han er jo neutral. Han er inden for graden, man vil kalde neutral, men man kan tydeligt se forskel på hans træk, når han trækker. Ja. Der er to billeder, hvor han viser forskellen på hans stiff leg og på hans dødløft for lænderyg. Altså for sådan graden af, hvor meget han hinger i hoften, er stor, meget forskel. Det er sådan her, og så sådan her, ikke? Ja. Og så han trækker den op, kan man se. Men det er sådan helt med vilje.
meget cool at se. Jeg kan egentlig godt lide, men han løfter så slet ikke lige så tungt, når han gør det. Nej. Og det kan han ikke. Nej. Meget stærkere hoftemuskulaturen, ikke? Jeg synes, det er meget cool. Han træner rigtig godt. Sindssygt. Så det kan man jo godt. Ja. Det var sådan en helt anden snak. Vi laver en linde mørbred special. Ja. Der var noget i forhold til praktikken. Vi manglede at komme lidt ind på, medmindre der var noget at tilføje i forhold til det praktiske. Der var noget, vi skulle tænke over det med linden. Udtrætning der. Man skulle tænke over performance, skill-niveau. Hvad så når man kom på en ren brystdag, en ren rygdag? Hvorfor er det, vi vælger nogle øvelser først? Er det bare gamle 80'er myter, eller hvad fanden er det? Ej, men det er jo lidt igen, man er mest frisk der. Så nu tager vi lige ryggen. Den er noget kompleks, ikke? Hvis du har fokus på din lats, så lægger du fokus på en lat-dominant row eller en lat-dominant pulldown, her hvilken del af latten, du nu har fokus på. Hvis du har fokus på den øvre del af ryggen, så bliver det ikke noget et træk, hvor armen er mere ud til siden, som rammer en øvre del af ryggen. Ikke? Så det er igen lidt over i prioriteringskassen, vil jeg mene. Ja, så follow-up. Hvorfor vælger man ikke en pullover til lats før en row for lats, for eksempel? Altså, hvorfor vil du ikke gøre det så? Og der er vi ude i, at en... altså en isolationsøvelse, ja. Men hvorfor er det, man typisk ikke gør det først? Det gjorde Dorian Yates. Han startede ud med sin pullovers. Jeg kaster den bare op. Det var ikke rettet kun på dig. Det var bare for at sige, vi gør det jo alle sammen. Eller gør I det? Ikke? Der var sådan en fed... jeg griber den lige hurtigt her. Ja. En TikTok, eller måske bare meme på Instagram med Dorian Yates, hvor han står med sin ryg, og så er der bare... I never pulled, always pull narrow, I never pulled wide, eller sådan et eller andet. Ja. Og han står bare med den sygeste ryg. Altså vildeste, ja. Vildeste ryg. Nå, det var bare lige, det. For nu sagde du lige øver ryg og ud til siden, og Dorian bare, jeg trækker det altid til. Ja, jeg trækker bare. Men vi er tilbage med genetikken, vi havde snakket om i nogle af de andre episoder. Men han kan nok bare trække. Han lavede brede cable rows, føler jeg. Jeg føler, han sad og lavede CD cable row bredt med cykelstyr. Var det ikke hans close? Cykelstyr. Den lange bar. Han kunne simpelthen ikke komme til for lat. Jeg mener faktisk, han kørte brede cable rows siddende. Så jeg tror ikke, han har ment, det er pulldown måske. Det kan godt være. Jeg synes bare, det var et fedt. Ja. Også bare den der med, look at me, look at how strong and big I was. Ja. Men, det er fedt, når man sætter det så simpelt op. Se, hvor god jeg var. Men jeg synes, det var fedt. Altså, jeg elskede hans træningsfilosofi. På rigtig mange fronter var han foran sin tid. Med alting. Han var meget alignment og meget. Så var der bare nogle få ting, hvor man sådan tænkte, det kunne man godt optimere der, ikke? High intensity, ikke? Altså, den kører han i hvert fald. Han var den første ægte freak, var han ikke det? Han var lige en gang større end de andre. Det var der, hvor det virkelig begyndte at stikke helt af. Det var Dorian, der startede det, var det ikke det? Mm. Jo. Jamen, fordi var der ikke også noget med, at det var der peptidhormoner, det begyndte at kigge frem? Så kan man så sige, om det var godt eller skidt. Jeg synes jo personligt, at det har været skrald lige siden. Ja, det gjorde noget for maven, ikke? Altså, Dorians... maven og hovedet. Maven og hovedet, ja. Jeg tror egentlig, det var fint, men det var mere den der, det blev så overdrevet, og det begyndte at bevæge sig væk fra det, vi i dag kalder classic. Ja. Hvem tog han over for Lee? Ja, Lee Haney. Lee Haney, og han var også boblet, ikke? Lee Haney, altså, han var også 7-8, eller sådan noget. 8, ja, han har, ja. Hvor mange var Dorian havde? 5? 6. 6? Ja. Nå, det er en helt anden snak. Men lige tilbage til dit spørgsmål i forhold til, man kan sige, row-varianterne vil igen være... afhængig af, hvordan jeg lige sætter det op, men i forhold til kabel og til med håndvægte, så vil de jo, hvis jeg kører med armene, eller så vil de være tungest i en forkortet del, og det er ligesom der, vi er svagest, så at sige. Det er der, vi fatiger. Så hvor vi så har en pullover med eksempelvis dumbbells, den vil så faktisk være tungest i en forlænget stadie. Ja. Hvis du laver en hvis du siger, du tager den, hvis du lind, ja. Jeg tænker også lige, hvis man lavede den i kabler, men det må jo være det samme. Nej, ikke. Hvis du skulle lave sådan en stående cable pullover, der kan du godt manipulere med det, hvis du sådan står og lander der forover, og så forlænget og oprejst for kortet. Ja, det er rigtigt. Og så nok fordi den potentielt kræver mere at lave en row. Altså, jeg tænker mere koncentration i forhold til at... Ja. Ja, fordi mit argument vil nok være også bare i forhold til altså tracking, altså microloading og ting og sager. Det kan godt være svært at vurdere sin performance på isolationsøvelser, hvis du starter med dem. Ja. Fordi de der increases er så store. Men pullover, jeg ved godt, det er en isolationsøvelse til latten, men vi har vel også... er der ikke nogen andre? Der må være nogle andre muskler indover. Det kan også bare være det kan også være en fly til bryst, for eksempel. Altså, hvorfor man ikke vil vælge den, ikke? Jo. Før. Men det kan også være, at I havde en anden tilgang, at det gør I faktisk nogle gange. Jeg gør det bare aldrig. Nej, det gør jeg ikke.
sagtens finde på det, men så er det fordi, det er sådan et tema, jeg kører. Altså for at teste noget af, eller prøve noget. Ja. Ja. Altså det er ikke en core princip. Så vil det være en fase, hvor man med vilje siger, okay, vi går ikke så meget, altså vi har ikke noget imod, at vi taber lidt load på vores egentlige compound løft, for vi pre-exhauster inden, og så ser vi, om det kan gøre noget, altså så det er den rigtige muskel, der dør først eller andet. Altså, ja. Så skulle det være, fordi man legede med det. Det synes jeg er meget sjovt, men, men altså, det føles også rigtig godt. Det er noget helt andet. Hvis du pre-exhauster dit bryst, inden du går til bænken, det føles sindssygt godt i kassen. Du får bedre muskelkontakt. Mm. Så du laver pullovers, før du laver din pulldown, får du sindssygt god kontakt til din lats i din pulldown. Ja. Altså, fordi der allerede er blodvolumen der. Mm. Altså, og der er skabt nogle connections, men om, I don't know. Jeg tror, i mange tilfælde ville den overall performance være bedre, hvis man startede med compounden, og så tog pulloveren bagefter. Altså, kan I huske... Det var meget over pre-exhaust på et tidspunkt, men var det på grund af anekdote, eller var der egentlig noget litteratur, der kom frem, siden at folk begyndte at lave det? Er man ikke gået ret meget væk fra det igen? Jeg tror, det var anekdote. Fordi den her sensoriske følelse af, ja, det virker som om, at det virker, men den sensoriske feedback er jo ikke så vigtig, altså, som man måske troede engang. Er der nogen, der kan huske noget på det? Jeg er faktisk ikke helt inde i den. Jeg kan ikke lige sidde og køre noget frem, men... Nej. Men rationalet skulle jo være, at du måske opregner en højere grad af metabolisk stress i den givende muskel, ikke? Hvis du kører din isolation først, og så kører en compound bagefter. Mm. Så du vil ikke kunne løfte lige så meget i din bænkpres. Nej. Du måske kunne løfte lidt. Overall vil du løfte færre kilo. Men det er så for, at det, man er sikker på, at det er brystet, du er først i bænken, har det ikke tricepsen for eksempel, ikke? At det er den rigtige muskel, der fejler først. Ja, ja. Det er det, der er målet. Ja, det vil være følelsen, man sidder med, for der er måske mere blod og metabolitter og så videre. Præcis. Men spørgsmålet er, om brystet ikke bare arbejder lidt mindre, og tricepsen bare arbejder det samme. Ja. Det er meget trial and error, synes jeg. Hvis du laver chest flies til grænsen, og så laver armbøjning bagefter, armbøjning som en compound, så kan du godt mærke, at brystet dør, før din triceps nul laver armbøjninger. Ja. Er det rigtigt? Det er sådan, jeg har kun kørt det som et supersæt, fordi det føles helt enormt godt. Men det er jo også en pre-exhaust i teorien, det er bare lean. Det er bare sådan... Nå, jamen, det er svært, synes jeg, at skille det ad, altså, eller det er svært at opdele det, eller hvad er det, jeg mener. Hvis du kører flyen, og så push-up'en, så er det nemt at mærke, hvad der sker, men hvis du nu kører en fly først, og holder almindelige pauser, og så går til en bænkpres for eksempel, synes jeg, der er lidt forskel. Fordi, fordi hvis du går direkte fra din fly, direkte ned i push-up'en, så får du, det er jo nærmest et mekanisk dropset. Mm. Så du extender jo egentlig bare dit set, du får egentlig bare mere blod og mere metabolstress ud af det, ikke? Mm. Jeg mener, der blev lavet noget på pre-exhaustion, hvor de viste, at det var inferior i forhold til... At det var hvad? Dårligere. Det var ringe. Det var noget pølle. Ja, jeg kan ikke nej. Det er sådan en, jeg mindes lige, men det gider jeg ikke sidde og kaste ud. Jamen, vi skal lægge dig ind i det, hvis det var, du plejer altid at være et leksikon over lige er sådan. Ja, jamen, det er helt okay, Peter. Det er okay. I know my limits. Det var en ud af 200 gange eller sådan noget, virkelig. alright, men så er vi ret enige, at vi vil starte med compoundsene. Ja. Typisk først, ikke? Jo. Så var der praktisk overvejelse, så var der rækkefølgen på hele splittet. Jeg tror, vi har snakket om det her. Jeg vil bare lige nævne den. Vi har snakket om det i push og pull specials, og egentlig også leg day special. Men det her med en compound, når vi siger det, så er det også bare en flerledsøvelse. Det betyder ikke, at bænkpressen er bedre end brystpresmaskinen. Nej. For hele snakken omkring rækkefølge er ligesom også lige for at bryde, hvad kan man sige, reglerne lidt op for, hvad man lidt... tror, der er reglerne. Ja. Altså, at det skal være dumbbells og stænger først. Mm. Og det er nok også en god idé, hvis de er en del af programmet, men det kan også være, at de ikke er en del af programmet. Det kan være, at man kører plate-loaded maskiner og kabler. Mm. Gud forbyde selvfølgelig, Daniel, at man kører kabler. Sindssygt at køre kabler. Men hvis... men der var selvfølgelig et stort hvis, at hvis der er barbelløft med, så kunne det være strategisk at placere dem først ud fra et skill og koncentration og fokus og så videre. Ikke? Jeg synes, der er noget af det her med, at hvis man har et fullbody-program, man er ny til træning. Vi mangler at gå her, ind i den. Og det her med, at hvis maskinen nu er optaget. Ja. Ja. Altså hvis der sidder nogen derude og kører DN to-dages-programmet. Ja, eller Forces to-dages-program, hvis der er det. Eller Morten NP powerbuilding to deres program. Ja, for det er der fucking ikke, så det kan jeg ikke. Fuck, der er han ikke, man. Altså vi kan jo sige, hvis du kører et split program, er det jo ikke unormalt, at du har to compound. Altså du har en pull down og du har din cable row. Så i den kontekst,
Altså selvfølgelig, hvis man har et fokus et eller andet sted, så kunne man godt være den helt nørdede, der bare står og venter på, at du kan komme til. Men hvis vi er helt ærlige, så for de fleste mennesker vil det nok ikke gøre så meget lige den dag at bytte rundt på det. Jeg tror bare, man skal bare være klar over, at de kilo, du så løfter, ændrer sig også den dag. Det vil sige, hvis du så går til din row bagefter, så kører du... Du kan muligvis godt køre det samme som sidste uge, men den føles nok tungere end sidste uge. Ja. Eller du skal ikke forvente at lave samme progression, fordi nu starter du anderledes. Men i sidste ende... Altså, jeg vil ikke have noget imod at starte et andet sted, hvis jeg kan se, fuck, der er kø derovre. Altså, det er ikke sådan, jeg står og venter. Det gider jeg kraftedeme ikke. Jeg tror, det kommer også an på, hvis du har to rygøvelser i streg, så skal du vide, den du laver først, performer du bedst i. Ja. Og hvis du har vendt rundt på rækkefølgen, så vil du ikke performe lige så godt som sidste uge, måske. Måske. Men hvis du har en bryst, en ryg, så skal du vide, hvis du vælger at tage de to ryg i streg og de to bryst i streg, så kan det være, at du får ringere performance af den grund, at normalt så får du lige en pause imellem. Så det skal man jo bare vide, og så skal man tænke lidt over, hvis man nu tænker, nej, men de første fire øvelser, jeg skal lave, de er optaget, for der er bare crowded den dag, så jeg kan starte med min tricep pushdown. At du starter med en tricep pushdown før dine to brystøvelser, det er måske et problem, fordi du kommer til at gå på kompromis med rigtig meget load i de første to, fordi det er en lille muskel, du udtrætter, som er involveret i et stort løft. Så det, en ting er at starte med ryggen frem for brysten, og den rækkefølge, men hvis du starter med at isolere dine arme måske, og du skal træne dit bryst, efter du har trænet din triceps, det kan måske blive et problem den dag. Ja, så vil du vente. Altså, ja, og så måske ikke engang, så bare køre en anden øvelse. Ja. Så bare være sådan, okay, hvad rammer den her? Det er en bred cable row. Så kan jeg lave en eller anden chest-supported bred row. Altså, så længe det er det samme bevægelsesmønster. Lave noget, der minder om. Ja, noget, der bare minder om, at du får din overarmsknogle i samme bevægelse. Det gælder også med presøvelser, og det gælder med alting. Ja. Hvordan bevæger din overarmsknogle? Kan du finde en øvelse, der minder om? Så når du går over til den wide grip seated cable row, og den er optaget en stor gut, så står du lige og sådan... lidt luft laver øvelsen, og så går lige du rundt. Så går du rundt til maskinerne, sætter ned. Nej, det er ikke den her. Leg extension. Over til den næste. Nej, det er heller ikke den her. Og så til sidst, så ender du over i en row, hvor du kan... der var et håndtag, der passede. Den tager jeg. Den tager jeg lige i stedet for. Så cable rowen fri, og så kan du... Så ved du det til næste. Så er der lige i forhold til, hvis du nu kører et full body program, hvor du også har noget skill work inden. Ja. Så du har en squat bevægelse, du har en pres, en træk. Altså det er meget compound, dit træningsprogram består af. Hvad vil I så gøre i den situation? Man har egentlig squat først på programmet. Man har måske en romansk stødløft, du har en cable row, du har en brystpresmaskine. Vil man så hoppe videre, eller vil man lige pænt stå og vente på sit squat rack, fordi man ved, det er den, der kræver mest? Ja, der vil jeg nok bare vente på et squat rack. Du vil vente på squat racket? Ja. Eller det kommer på, kan du tid til at vente på squat racket? Ja. Så vil jeg, hvis jeg ikke har... Så vil jeg tage min en row eller en bryst først, ikke? Ja. Romansk vil jeg ikke ligge og pille ved før min squat. Nå, for det går ud over det squat. Jeg tror, så personligt, bare lige for at tage den skridt videre, jeg tror også, jeg vil vælge min bryst først end ryggen. Hvis det er nu dit fokus. Fordi at du stabiliserer ikke lige så meget med brystet i en squat, som du stabiliserer med ryggen. Det er bare sådan, altså det var en ekstra lag, så det er sådan, hvis du kunne vælge. Og ryggen i en romansk, du står og holder den, ikke? Det koster så det er sådan, jeg tror altid, jeg vil vælge min pres først, hvis jeg skulle springe benøvelserne over, og så hoppe tilbage til benene. Fordi det er som om, man bliver ikke lige så fatiget. Det er bare lige en ekstra tanke i hvert fald. Men jeg tror også, jeg kunne godt finde på at vente også. Hvis jeg virkelig gik op i at løfte tunge squats, jeg tror bare lige, jeg vil give den 10 minutter. Ja, lige få en banan og sådan noget. Ja, fordi den er så, den er træls. Ja. Fun fact. Benjamin, jeg har der som rent fitness strength coach, han tænker den virkelig next level. Han var sådan, jeg kan ikke lave bænkpres arbejde, det går mig øm dagen før jeg skal squat, for så kan jeg ikke komme ind under stangen. Han skal have. Det er legit. Og det var en meget seriøs omkring, at han sådan, det kan man ikke, det skal man tænke over. Så jeg sådan, bro, du skal strække ud. bare op. Men der er mange powerlifter åbenbart, fordi det er jo godt at have den der spændthed. Det er jo det, der skaber noget styrke, noget strækrefleks. Men han har seriøst tænkt over, at han ikke vil bænke. Han vil ikke blive øm af sit bænkearbejde dagen før, han skal squat, for så kommer han ikke i position. Ja, men det er jo, som du siger, next level rækkefølge. Ja, det er det jo. Det må man sige. Ja, men så er vi lidt tilbage til det med lænden også. Altså, vil du gerne køre smadre din romansk stødløft afsted, og så dagen efter gå ned og lave tunge bend over barbell rows? Ja. Måske ikke. Måske. Okay, måske. Ja. Hvor fanden kom vi fra? Jeg har du et overhead press for eksempel, så... Og køre romansk inden et overhead press, stående overhead press, det kunne måske også være træt. Det kunne måske også godt lade sig gøre. Stabilisering. Eller. Men alt det, vi snakker om her, det kan vi jo næsten kun sige, fordi at vi har trænet i mange år. Vi ved, hvordan tingene føles på kroppen, ikke? Det er fandme svært som nybegynder også at gå ind og så være sådan, går det her ud over noget? Og så dagen efter, så er det bare sådan, fuck, det gjorde det. Jeg vil også sige, som nybegynder, der
skal man nok bare gøre sit bedste. Ja, ja. Og man løfter måske heller ikke endnu så tungt, at de har de store indflydelse. Vi har været inde på den her snak også før i andre episoder, men nybegyndere, de kan køre meget højere volumen, fordi de kan ikke rekruttere alle deres muskelfiber, så de bliver ikke lige så fatigt af træningen. Så de kan vitterligt, det er næsten, det er i hvert fald mere ligegyldigt, hvilken rækkefølge de kører, før de har mere træningserfaring, siger jeg i hvert fald. Altså de, jeg træner jo typisk nybegynder, ikke? Altså de er jo friske lige efter de har maxet. Ja. Så de er bare sådan, nå, hvad så? Ja. Det er jo maxet dødløft, jamen lad os gå over score. Ja, det er fint, jeg er helt frisk, fint. Altså det kan du ikke mene, der har erfaring. Nej, erfaring. Det bliver i hvert fald noget skrald. Ja. Men det er en god pointe, hvis der sidder nybegyndere ude. Det er måske ikke lige så vigtigt for jer at tænke over rækkefølgen her. Det var så et full body setup. Jeg ved faktisk ikke, om der er mere, vi lige skal have vendt. Jeg føler, vi har været inde over mange ting nu. Ja. Yeah. Yeah. Den praktiske del, skill-niveau, muskelmassemæssigt, performance-mæssigt. Og det er jo sådan noget, der virker meget basalt, men som der jo stadig er en masse tanker bag. Ja. Altså, alt efter, om man er styrkeløb. Ja. Er man styrkeløfter, er man bodybuilder, er man nybegynder og sådan. Der er nogle forskellige overvejelser. Puslespillet på upper body dag, hvis man skal kigge upper body, det er jo også nogle gange noget med, hvordan har... Det ved jeg ikke, hvad I tænker, men hvis man strukturerer en push-dag, der kan jeg godt nogle gange have lidt i baghovedet, hvordan kommer den her person skulder til at have det, hvis der er mange presøvelser i streg. Altså for eksempel, hvor at hvis du laver meget horizontal pres, det er nice at have en lateral raise ind imellem eller andet, bare lige for sådan at give et break fra den her bevægelse, den her altså flektion af skulderledet osv. Men man kan også, i bro-dage kan jeg også godt nogle gange tænke over sådan, altså den her person, hvis nu den her person har en tendens til at bruge bicepsen, hvordan kan undgå det med øvelsesvalg? Så der er også noget rækkefølge der, hvad man kan tænke over med. Og bendagen handler meget om, er lænden træt her? Ja. Fordi der er også nogen, der laver bendage, har jeg set, som laver, også trænere, som har været i branchen lige så mange år som os, som laver squat, og så laver de hip thrust, laver de romansk dødløft, laver de sumo dødløft, så laver de, altså hvor det er sådan, du har tre dødløft for andre på samme dag. Det er helt vildt. Altså det er ikke sikkert, at du behøver det. Mm-hmm. Og hvorfor er det, man ikke behøver det? Fordi at for det første din lænd, den dør. Så hvor stor stimuli er der forskel på de døde for andre. Men altså, men så det er vel bare det tema, der går igennem, ikke? Jo, ja. Meget. Og det, vi tager det måske lidt for givet, fordi når vi sidder og laver et program, så er det så indgroet i vores hjerner, at når man sidder og skriver en øvelse ned her om mandagen, så når vi kommer til torsdagen, så er vi allerede sådan, nå, det var der, så vi laver lige den her i stedet for. Det sker bare meget hurtigt, ikke? Ja. Men som du siger, Morten, der er faktisk sindssygt mange overvejelser til alle de simple ting, der står i et træningsprogram. Det er ikke bare noget, der bliver kastet ned. Det er det sgu ikke. Så, Men det er nogle overvejelser, man kan komme til at gøre så utroligt hurtigt, desto mere man sidder med det. Og desto mere erfaring man har også. Fordi mange af de her ting, det tror måske, vi har snakket om for nogle år siden, i der kører os. Det her med, at der er nogle ting, der kan virke ekstremt godt teoretisk, og sådan, det bliver fedt, når vi gør sådan, og så prøver du det praksis med dine klienter, og så altså fungerer det slet ikke. Bare skrald. Og omvendt, at der er noget sådan teoretisk, jeg ved ikke rigtig, om det giver mening, men når du så står med klienten, der tror jeg for nogle episoder siden, Daniel, du sagde det her med cablefly supersæt med push-ups, for at give klienten det, gå fra sessionen med det fedeste brystpump, at sådan, det handler udelukkende om at give personen her en god afslutning på sessionen. Altså, der er nogle ting, som teoretisk kan give rigtig god mening, og nogle ting, der rent praksis kan give rigtig god mening i den rette kontekst. Og det er sådan nogle overvejelser, man, når man gør det hver dag, dag ud og dag ind, er sådan der. Så kommer det ikke. Folk skal også bare prøve det af, Altså, der er jo mange, der sidder og laver et program, Få det prøvet af. Mærk, hvad der sker på kroppen. Find ud af, at I får ondt i lænden, hvis I laver babbel. Bare bind over rose efter jeres romansdødløft, så gør I sgu nok ikke det igen. Der er også nogen, der ikke mærker det, og så kan I bare give den gas. Så, Jeg tror også, vi har prøvet nogle sindssyge ting, ikke? Ja, det tror også, vi har. Altså, det er jo smukt, når man kan kombinere teorien med det praktiske. Det er jo der, hvor det virkelig bliver godt. Ja. Så og det er jo også vores opgave, fornemmeste opgave egentlig, når vi arbejder med mennesker. Og prøve at merge de to, ikke? Så, ja. Kom vi helt omkring der, kan vi ikke det? Jeg tror, jeg synes fandme, at vi kom godt rundt. Ja. Jeg føler, Anders, der noget, har du nogle spørgsmål, Anders? Jeg har ikke noget. I got nothing. Got nothing, man. Og jeg synes, den der med, hvad skal man lige gøre, hvis den maskine, der står i ens program, er optaget? Ja, den er i hvert fald ret relevant. Det synes jeg er ret relevant, det der med, at det er jo sådan som mig, når jeg er i fitness, så
så der står på mit program, så står jeg der og kigger på den. Så kigger jeg på den maskine der, så synes jeg, det var meget sjovt, du sagde det der, Morten, med, at hvis man så finder noget andet, der også kan det, ja, så kan man faktisk bare gå over og gøre det. Ja. Så kan man jo lige spørge, hvis der er en, der ser lidt skilt ud. Hvordan gør jeg lige det her rigtigt? Ja. Det synes jeg er meget fedt. Vi skal måske også hurtigt nævne, at i de fleste fitnesscentre til nybegynderne derude, altså folk er søde og rare. Altså hvis du går hen og siger, hey, jeg har også den her øvelse på mit program. Hvor mange runder eller hvor mange sæt har du tilbage? Og hvis de så har meget mere end et eller to sæt, så det er fint nok at spørge sådan, hey, holder du noget pause? Kan jeg så køre i din pause? Altså, og de fleste vil sige, det kan du sagtens. Så er der nogen, der kører alt muligt rest pause og drop sets og pisse lort, og så kan du ikke. Men så må du selvfølgelig finde på noget andet. Men de fleste er altså klar på at bytte. Vi holder altså 2-3-4-5 minutters pause mellem øvelserne. Så man kan sagtens nå at... Der sad sådan en Daniel Risgaard-type op i benpressen. Så var du på den, ikke? Hvor jeg kommer over, sådan, at der stod på min, hvor jeg skulle over og køre benpress, så jeg så, det er jo nok mange vægte, jeg skal tage af i hans pause, for at sætte dem på igen. Ja. Men, det bliver et hurtigt nej. Men seriøst, det går ret hurtigt, hvis man lige, altså en 20'er, glang, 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 kører lige på. Men på med dem igen, altså hvis du tager en... Det er hyggeligt, så står man der og kigger hinanden i øjnene, fordi det står og kører over, ikke? Og så står du bare og føler dig mere og mere pøllet. Men det er, altså, det er ikke et problem. Altså, selvom der er mange skiver på, folk vil gerne hjælpe, og det tager 2 sekunder at rive det af. Og så lidt shout-out til Fortis-appen, hvor der er alternative øvelser til alle øvelser. Til alle? Alle. Flot. Flot. Ja, tak. Ja. Det er godt gået. Tillykke med det. Ja. Var der ellers andet? Jeg tror, vi er der. Round off. Ronny. God Ronny. Fedt. Jamen, hvis der skulle være noget, vi ikke har besvaret omkring det her, eller vi har efterladt dig med nogle spørgsmål, så stil dem endelig i kommentarfeltet inde på YouTube, så vil vi se, om vi ikke kan vende tilbage i kommentarfeltet dernede, eller det kan være, at du kommer med et spørgsmål med så meget kød på, at vi kan pille det fra hinanden som en pulled pork, der har ligget i 8 timer på en dejlig sommerdag. Hvis du tør, så kan du jo prøve at gå ud i køkkenet og finde Margrethe-skålen frem, et af 4 papirer og lave det til små sædler, og så skrive en helvedes masse øvelser, og så lave dit næste træningsprogram i form af et spil med regelskål. Det tror jeg ikke du tør, men hvis du gør, så skriv hvordan det går. Og så er der ikke andet for end at bare sige tusind tak, fordi du lyttede eller så med. Jeg håber du har det fuldstændig overdådigt. Og jeg ved ikke, om jeg kan trække den her outro længere, men hvis du stadigvæk lytter med, skal du bare vide, at du er en fucking champ. Og tusind tak, fordi du lytter og ser med. Vi ses i næste episode. Der køres. Tak fordi I så eller lyttede med på episoden her. Vi skal også sige tak til Trendhjem igen, her på, som sponsorerer episoden. I kan bruge koden der køres 15, og så sparer I 15%, og I støtter også med en lille mønt også. Så gå ind og tjek det ud. Masser af accessories, ringe, ure, armbånd og så videre. Så dress up. Vi ses. Der køres.